Hej, velkommen til et nyt videoklip omhandlende klima og husarbejde, og i dag så skal vi se på fyldige supper og på gryderetter. Det er en rigtig god idé at tilberede en ret til familien i én gryde, det vil sige, at man både har nogle grøntsager og måske noget kød og nogle kartofler og noget jævning eller noget pasta. Det er klimavenligt, fordi så bruger man kun én kogeplade. Det er også nemt og det er hurtigt. Man undgår så også at bruge ovnen. Det er ovnen, der bruger de rigtig mange kilowattimer, altså den meget energi. Den første suppe, jeg her har lavet, den er en suppe på kød. Og der vælger jeg en svineskank, som er jo en kødknogle, hvor der er rigtig meget energi i, og rigtig god til at koge, fordi kød det bliver så rigtig mørt, og det kan man så spise til ved siden af med noget sennep og noget rugbrød. Men det er sådan, at den her skal koge en 3 timer, så jeg har sådan kogt en i forvejen. Og den har jeg kogt på den måde, at jeg har kommet vand på, og grøntsager og forskellige ting, og den har så skulle koge 3 timer, og det har jeg gjort ikke i en høkasse. Man kan faktisk købe høkasser i dag, men jeg har gjort det inde i min egen seng ved at lægge nogle aviser og pakke gryden godt ind og dynen over. Og så har gryden stået derinde i 2 timer, og det vil jo sige, at den er gået fra de 100 grader kogepunktet og så ned til de 80. Så kødet har stået og mørnet derinde. Så nu vil jeg så varme den op, og det er så vigtigt at varme den godt op, når man har brugt det her høkasseprincip, og at man så kan tilsætte, hvad man nu vil. Sådan en suppe kan man jo lave til mange forskellige. Det her er sådan lidt en grundsuppe, jeg har lavet. Og den her vil jeg så gøre det, at jeg kommer noget fyldstof i. Man kan give fylde til en suppe og jævning til en suppe ved for eksempel at komme en hel masse fløde i. Det vil jeg ikke gøre, fordi det er ikke klimamæssigt en god idé. Man kunne også bruge ost. Det er også dårligt for klimaet, men man kunne bruge kartofler. Det er jo godt nok, de kan jævne suppen. Man kunne bruge pasta, men jeg vil så prøve at bruge perlespelt her, som er økologisk. Og det vil jeg så komme på nu. De skal skylles forinden, så dem vil jeg komme på. Ej. Jeg skal lige skrue lidt ned her. Og det skal så koge en halv times tid efter. Man kunne også komme ærter og rigtig mange andre ting på, men nu prøver vi de her perlespalt, og så skal det stå og simre igen ved lavt blus, og jeg sætter her min vægt på. Den her løg er rigtig godt, fordi så kan man faktisk koge ved en mindre effekt. Så den vil jeg sætte herover og lade den koge videre, og væk med kødet. Nu prøver vi at lave en kødløs suppe eller en kødløs gryderet, hvor jeg vil prøve at bruge årstidens grøntsager. Og jeg er så heldig, at jeg har en hel masse grøntsager ude i min have. Så jeg vil for det første så vil jeg tage nogle løg og komme i, og jeg vil tage nogle gulerødder. Jeg tror, jeg skal nøjes med én gulerod. Og så som jævning er det vigtigt at komme nogle kartofler i. Dem kan man godt lige skære i stykker en gang, men det behøver man sådan set ikke. Jeg har så også her et selleriblad. Der er jo sådan vores vintergrøntsager, selleri, porre og rødbeder. Synes jeg, vi skal gemme lidt endnu, til det bliver endelig vinter, men her har jeg så et blad fra sellerien, og det smager jo rigtig godt i sådan en suppe også, så det kommer jeg i. Jeg har også for sjov et grønkålsblad. Det er jo også nogle af de vintergrøntsager, vi skal vente med at bruge. Men jeg kommer det så i alligevel, fordi det giver, jeg gerne lave sådan en suppe, der er lidt grøn. Bønner kan man vælge at komme i fra starten. Jeg venter med at komme dem i. Persille og krydderurter kan man komme i. Og jeg vil så også, for at give suppen lidt syre, så vil jeg også putte et æble, eller et halvt æble i. Det her det er Discovery, og der er rigtig mange æbler, der er orm i år. Men, godt, det kom en lille smule i dag. Men, det kan godt bruges, selvom nok vi bare skærer det væk. Man kan så også gøre det, at man kommer noget chili i. Og det her det er en meget mild chili, så der tillader jeg mig at komme en hel i, men det skal man selvfølgelig passe på. Et hvidløg kan man komme i, hvis man vil det.
Nu er man op på, at man har samlet rigtig mange ting, så man skal også passe på ikke at give suppen for meget fylde. Så kan man selvfølgelig også tilsætte den lidt maggiurt eller lidt tærne, bouillon-tærne, men det kan jo være, at man havde lidt bouillon, så kan man tilsætte det. Jeg gør det, at jeg har sådan en, der hedder løvstilke, som hedder maggiurt, og den kan man så tilsætte. Man skal passe på, at man ikke kommer for meget i, så det bliver for dominerende. Så jeg smider maggitærnen ud, den vil jeg ikke bruge i dag. Man kan så vælge at også putte tomater i, men jeg vælger at vente med at putte bønner og peberfrugt og tomater i til sidst, når jeg har lavet den her ret. Man kan gøre det, hvis man har nogle rester i køleskabet eller et eller andet, så kan man komme det i. Det kunne være, at man havde en kødrest, så kunne man hakke den og komme den i. Men her har jeg noget brød og et stykke rugbrød og et stykke franskbrød, som er blevet lidt tørt. Og i og med, at jeg kommer det i, så er det med til at give suppen noget fylde. Så simpelthen i her med noget brød, og så vil jeg putte lidt salt i, og selvfølgelig lidt peber. Det her vil jeg så lade koge en halv time. Og når den halve time er gået, så vil jeg tilsætte nogle pastaskruer og tilsætte nogle af de andre ingredienser her, efter jeg har blendet den her suppe. Så jeg vil sætte mit ur på en halv time. Og skrue ned. Så er vores suppe næsten færdig. Jeg har kommet skruer i, der kan man komme mange i. Jeg har ikke kommet så mange i, men det giver suppen lidt fylde. Så det, jeg vil gøre nu, det er så at komme nogle flere grøntsager i, som ikke skal koge så lang tid. Her har jeg bønner ud fra haven og en peberfrugt. Og så vil jeg komme nogle tomater i. Og så vil jeg lige lade det koge i 5 minutter. Og mens det koger, så vil jeg smage suppen til. Og den skal jo mange gange have lidt ekstra krydderier, men jeg tror, at der er rigtig meget god kraft i den. Den smager dejligt. Måske skal den have lidt mere salt og peber. Selvfølgelig skal man ikke putte for meget salt i, fordi det er jo vigtigt, at børnene også kan lide sådan en ret her. Og det er ikke så tit, børn kan lide sådan noget suppe her, men min erfaring er, at hvis børnene de er med til selv at lave det, hente grøntsagerne i haven og komme det i gryden, så har man måske en større chance for, at de vil kunne lide sådan nogle gryderetter her, som altså er rigtig klimavenlige. De skal selvfølgelig serveres med noget brød. Noget brød, man kan spise til, enten rugbrød eller franskbrød. Man kan også, hvis man har noget gammelt brød, så kan man lave forskellige toppings. Man kan riste det på panden og smuldre det, så det er altså også giver fylde, så det bliver en ret, som har som er virkelig et helt måltid. Jeg vil gøre det i dag, at jeg vil prøve at putte lidt fløde i, og det kan man jo lade være med, hvis man vil, men det var jo sådan, at der var slet ikke noget fedtstof i retten fra starten, så derfor så synes jeg, at man skal gøre det. Der var måske også nogen, der ville ødelægge retten med at komme tomatketchup i, men det kan man jo så lade børnene eksperimentere. Når jeg så løser op, så kan man jo stille den på bordet, og det der er jo også det gode ved sådan en, at man har jo lov til at fiske, hvis det nu er, at man er meget til de her spaghetti og måske ikke så meget til tomaterne, så kan man jo fiske, og man kan så komme lidt persille på, hvis man har lyst til det. Og andre vil så sige, at man kan bruge forskellige toppings, men her har jeg så også en ost, som man så kan rive lidt henover. Og det er nok ikke for børn, men i hvert fald, så kan det være med til at give retten et specielt specielt smag. Så det var altså en suppe, og her er rigeligt til 2 dage i den her. En suppe uden kød, men med fylde i både kartofler og grøntsager og
pasta. Velbekomme.